se dem. Ja, der. Hvordan pinger man? Nok er en. Nej. Nok er den anden mand. Nej, fuck, du ved bare det der, hvordan man skal skubbe. Jeg kan bare sigte på hovedet. Er det ikke drop? Ikke rigtig med sniper. Ikke sådan en kar. Hvordan pinger jeg? Jeg ved ikke, hvad kan vil er. Okay. Hvor er de? Hvad ved det? Hvor er de henne? Hvor er de? Nok er en til. Sande, du simpelthen sige, hvor de er? Derovre. Bag den her sten, eller hvad? Ja. Og så går vi. En til. Jamen, det bliver ved. Fuck, jeg er sindssyg. Men så jeg har et stort overblik over de ende. Der.